Ja, prædiketeksten til i dag er fra Matthæus 5, men Gud har åbenbart noget for mig fra teksten fra 5. Mosebog, så det vil jeg begynde med at tale om lidt. Og så vil vi komme tilbage til teksten fra Matthæus lidt senere. Men inden vi går i gang, så vil vi bede sammen. Kære Hellige Ånd, tak at dit største ønske er, at Jesus skal blive herliggjort. Jeg beder om, at du vil rette vores øjne mod Jesus, vores fuldkomne frelser og forsoner, og alt det, vi ejer i ham, og at det må skabe lyst og vilje i os til at være fuldkommen. Åbn ordet for vores hjerter, og åbn vores hjerter for ordet. Amen. Vi vil rejse os og høre teksten fra Matthæus 5, vers 43-48, og bagefter vil jeg læse to vers fra teksten fra 5. Mosebog. Matthæus 5, 43-48. I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer, for at I må være jeres himmelske fars børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad løn kan I så vente? Det gør tolderne også. Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Det gør hedningerne også. Så vær da fuldkomne, som jeres himmelske far er fuldkommen. Og så læser jeg to vers fra den tekst, vi hørte før. 5. Mosebog, kapitel 24, vers 17-18. Du må ikke bøje retten for den fremmede og den faderløse, og du må ikke tage enkens klædning i pant. Husk, at du selv var træl i Egypten, og at Herren din Gud udfriede dig derfra. Derfor befaler jeg dig at handle sådan. Amen. Hvordan kan det være, at et menneske glemmer det mest fantastiske, der er sket i ens liv? Hvordan kan det være, at frelsens under ikke dagligt er genstand for usigelig tak og glæde i en kristens liv? Vi fik et af svarene i den sang, vi netop har sunget, eller vi sang i den forrige salme, hvor vi sang sådan her: Fortæl mig det ret ofte, jeg glemmer let igen. Til morgendukkens friskhed ved middagstid svandt hen. Min åndelige hukommelse er som en si. Om morgenen hører jeg evangeliet, ved middagstid er det glemt, om ikke før. Gud ved, hvor svage og glemsomme vi er, og derfor må han ikke en, men to gange i teksten fra 5. Mosebog komme med den kærlige og omsorgsfulde formaning: Husk. Husk, at du selv var træl i Egypten, lyder det i vers 18 og 22. Husk det, men dig selv om det. Hvordan var mit liv i Egypten? Hvordan var mit liv under synden, inden Gud frelste mig? Lad os prøve at være stille et øjeblik, og så kan vi hver især tænke tilbage på den tid, inden vi blev frelst. Jeg ved ikke, hvad der er gået igennem dit hoved, når du tænker på tiden, inden du blev frelst. Måske levede du et liv i sus og dus og oplevede en dramatisk og spændende omvendelse. Eller måske var det en solopgangsomvendelse, hvor evangeliet stille og roligt blev åbenbaret for dit hjerte. For eksempel i løbet af din barndom eller en møderække. Det er velsignet at høre folks omvendelseshistorier. Og selvom de kan være meget forskellige, har de alle et til fælles. Alle var 100% fortabt, da de befandt sig i Egypten, altså i det fremmede land under Satans og syndens herredømme. Alvoren ligger ikke i, hvad man foretager sig på fortabelsens vej, men om man befinder sig på den. Hvorfor vil Gud, at vi skal huske
på, at vi var trælle i Egypten, altså under synden. Det afslører han i sidste halvdel af verset. Husk, at du selv var træl i Egypten, og at Herren din Gud udfriede dig derfra. Når Gud vil, at du og jeg skal mindes tiden, inden vi blev frelst, og mindes tiden, da Gud udfriede os, er det for at give os frelsesglæden tilbage. Jublen over at være frelst. Og det er den anden ting, som alle frelste har til fælles. Erfaringen af Guds forunderlige nåde og barmhjertighed. Men man skal ikke have været kristen i særlig lang tid for at erfare, hvor hurtigt glæden over Jesus og frelsen og evangeliet kan sive ud af hjertet. Det, som man før jublede over, er nu som et koldt ørkenlandskab. Glæden og jublen er væk, og man må spørge sig selv, er jeg måden stadig en kristen? Luther siger det så rammende. I samme grad troen tiltager, aftager følelserne. Når en mand og en kvinde står i kirken og skal giftes, spørger præsten ikke, om de altid vil have varme og kærlige følelser for hinanden. Nej, præsten han spørger, vil du elske? Hvor er det en vigtig bøn, at Gud dag for dag må fjerne mit blik fra mig selv og alle mine egne følelser og stemninger, og i stedet rette blikket på Jesus og det, han er og har gjort for mig. I salme 51 siger David, lad mig atter frydes over din frelse. Og det er lige præcis den bøn, Gud ønsker at opfylde, når han siger, husk, at du selv var træl i Egypten, og at Herren din Gud udfriede dig derfra. For når jeg husker og tænker på frelsens under, fyldes mit hjerte med tak og lovprisning til hyrden, som fandt mig, og til lammet, som vandt mig. Og så synger det omkvædet i mig, som vi skal synge til sidst i gudstjenesten. Jesus, Jesus, fuldkommen nok for himmel og jord, er gemt i det ene ord, Jesus. Eller fra en anden velsignet sang, noget at han fandt mig, noget at han vandt mig. Men hvordan skal man kunne glæde sig over at være frelst, hvis man ikke ved, hvad man er frelst fra? Er glæden over en sejr ikke netop kendetegnet ved smerten over kendskabet til og erfaringen af nederlaget? Læg mærke til, i hvilken salme det er, David siger ordene, lad mig atter frydes over din frelse. Det er i den salme, hvor David lige har oplevet sit største fald i synd. David var gået i seng med en anden mands hustru, og havde i øvrigt sørget for, at manden blev slået ihjel. Det absolute lavpunkt i Davids liv. Rosenius siger i husandagsbogen til den 8. august, Gud kan lade dig falde i en synd, som du aldrig havde drømt om at falde i. Med det er der mindre tabt, end hvis du blev værende i dit hovmod, for da ville alt være tabt. Eller som Piet Hein udtrykker det, den drøm, som dybest i dit hjerte render, er den at stå som ubesejret vinder. Men det, som står som målet for din skaber, er måske drømmen om den gode taber. Jeg tror ikke, David nogensinde havde drømt om, at han skulle gå i seng med en anden mands hustru. Men der var mindre tabt ved det, end hvis han var blevet i sit hovmod. For da ville David gå evigt fortabt. Hvorfor falder jeg i stor synd igen og igen? Hvorfor er synden så stærk i mig? Var det ikke bedre, om Gud han tog synden væk fra mig? Kender du de her tanker? Et af svarene på disse spørgsmål kommer med stærk og frigørende kraft i den film, der hedder Stengrunden. Johannes fra Børsebo ligger nærmer sig døden, og håbløsheden står malet i øjnene på ham. Hvordan skal jeg, arme synder, dog blive frelst? Først kommer den nye præst ind ad døren. Men hurtigt går det op for ham, at han ikke kan trøste Johannes.
hvor meget og ihærdigt han end forsøger. Men så kommer Katrina, og det er skikkelse af hende, at forfatteren til bogen og filmen Bo Hjerts får udtrykt evangeliet så utroligt klart og velsignet. Jeg vidste, at du er en stor synder, Johannes, men Jesus er en endnu større frelser. Henrik Højlund holdt i 2006 en prædiken over emnet frigørende forkyndelse. Og på et tidspunkt kommer han med følgende beretning. Han sagde, jeg hørte for nyligt om en sygehuspræst, som havde grebet en dybt tragisk situation helt anderledes an end det øvrige sygehuspersonale. Det drejede sig om et forældrepar, hvis lille barn var druknet i badekarret. Forældrene var fyldt til randen med skyldfølelse, fordi de ikke havde grebet ind i tide. Sygehuspersonalet og alle andre omkring parret forsøgte at få dem fra den tanke, at det var deres skyld. Men forældrene var utrøstelige. Præsten gjorde det modsatte. Han sagde, I har ret. Det er jeres skyld. Vi mennesker gør os hele tiden skyldige. Ofte slipper vi heldigt fra det, men enkelte gange går det helt galt. Denne gang var det jer. Nu må I leve med det. Det er et vilkår, I må leve videre i. Præsten sagde givetvis mere, men pointen her er, forældrene fandt hjælp i præstens ord. Derfra kunne de komme videre. Alene i det at få lov at være skyldig, ligger der noget befriende. Det hører med til menneskets værdighed som menneske, at det kan holdes til ansvar og erklæres skyldigt. En forkyndelse, som helst vil undskylde, bliver aldrig for alvor frigørende. Har du tænkt på, hvilket navn David gav sin søn, efter at Gud gennem profeten Nathan havde afsløret Davids synd og elendighed? David var så taknemmelig for Nathan, fordi han var kommet til ham med det hårde bodsbudskab, som vakte David og ledte ham til omvendelse. Og derfor blev Davids søn opkaldt efter Davids redningsmand, Nathan. Jeg vidste, at du er en stor synder, Johannes, David, Filip og hvad vi nu hedder. Forældrene, hvis barn druknede i badekarret, fandt trøst og hjælp i, at de var skyldige. Johannes fra Børsebo fandt trøst og hjælp i, at han var en stor synder. Og David fandt trøst og hjælp i Nathans ord. Du er manden, David. Du er den skyldige. Når Gud vil tage dig og mig med til Egypten, er det fordi han ønsker, at vi skal have den samme trøst og hjælp. At vores mund skal lukkes, så vi står tomhændede og strafskyldige over for Gud, og at denne position er der kan modtage Guds uforskyldte nåde i Jesus. I Johannes åbenbaring kapitel 2, vers 4 møder vi disse ord. Men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Husk derfor på, hvorfra du er faldet, og omvend dig, og gør de gerninger, du først gjorde. Ellers kommer jeg over dig og flytter din lysestage fra dens plads, hvis ikke du omvender dig. Prøv at lægge mærke til den lighed, der er mellem de her vers og så versene fra 5. Mosebog 24. Der er tre punkter. For det første, husk på, hvorfra du er faldet. Husk, at du selv var træl i Egypten. Og så det andet, omvend dig. Husk, at Herren din Gud udfriede dig derfra. Og så det tredje. Gør de gerninger, du først gjorde. Derfor befaler jeg dig at handle sådan. Rækkefølgen i de tre punkter er nøglen til at forstå Bibelens tale om det, en kristen skal være og gøre. Og dermed nøglen til at forstå de vers, som vi skal være sammen om lidt fra Matthæus 5. Og det har været utrolig rigt for mig at få åbenbaret, hvor tydeligt Gud udtrykker denne rækkefølge i det gamle testamente. At et menneske må omvendes og fødes på ny, før det kan begynde at elske og adlyde Gud. Husk, at du selv var træl i Egypten, og at Herren din Gud udfriede dig. Derfor befaler jeg dig at handle sådan. Johan Arndt skriver,
Først når et menneske står i nåde hos Gud, kan han gøre gerninger, som er gode og tækkelige og velbehagelige for Gud. Disse gerninger bliver anset hos Gud af nåde, og de sker ved Guds virkende nåde. Derfor bør man ikke tilskrive sine egne kræfter det gode, som kan findes hos sådanne gode gerninger. Men man bør tilskrive det Guds nåde. For Guds nåde er kraftig i vores skrøbelighed, og den er den rette hovedårsag til alt det gode, vi gør. I 2017 holdt Henrik Gren Hansen et seminar på Nyt Livs Lejr. Emnet var de stærke jyder, en gruppe af kristne, som i 1700- og 1800-tallet gjorde sig særligt bemærket ved deres vedholdende kritik af kirken for ikke at forkynde Guds ord sandt og ret. Seminaret havde sit fokus på de stærke jyders modstand mod en lærebog i kristendom, som landets skoleelever skulle undervises i, men som de stærke jyder fandt aldeles kritisabel. Og på et tidspunkt fortæller Henrik, hvad der var de stærke jyders hovedanklage mod denne bog. Anklagen lød: den nye lærebog er en bog, der prøver at lære uomvendte mennesker at stræbe efter at blive Gud lig. Den nye lærebog er en bog, der prøver at lære uomvendte mennesker at stræbe efter at blive Gud lig. De stærke jyder mødtes jævnligt i hjemmene og læste bøger og artikler af de gamle kirkefædre. Heriblandt den tyske teolog og forfatter Johann Arndt, som levede nogle 100 år inden de stærke jyder. Og blandt andet så læste de i den her bog, Den sande kristendom. Og der skriver Johann Arndt på et tidspunkt om det med omvendelsen. Han skriver: omvendelsen er begyndelsen og grundvolden til den sande kristendom. Derfor kan et menneske heller aldrig få nogen sand og varig trøst, når det ikke først ret og nøje kender arvesynden med dens frugter og undertrykker og korsfester den med en daglig omvendelse. Alle trøstebøger er sandelig forgæves, hvor den nævnte grundvold ikke først er lagt, og du ikke først ret kender din nød og elendighed. Det er vores æresyge naturs væsen, at den ikke vil høre om dette, men vil blive trøstet, før den kender sin synd, fordærvelse og ondskab. Dette er imidlertid helt bagvendt og stik imod hele den hellige skrifts grund og orden. Kristus, den sande læge, med al sin helbredelse og trøst, er til ingen nytte for dig, hvis du ikke først kender din sygdom. De, som hører Kristus til, lader han aldrig blive uden trøst. Og det, at man således ved den hellige ånd og betragtningen af evangeliet kender sin svaghed, bærer trøsten med sig på ryggen og fører os til Kristus. At lære børn, unge og voksne at opføre sig som kristne, før de er blevet det, svarer til at bede en gren, der ikke er vokset ud af stammen endnu, om at bære frugt. Det er ikke kun tåbeligt og umuligt, men i direkte modstrid med Guds ord. Omvendelsen er begyndelsen og grundvolden til den sande kristendom. Det hedder den tyske teolog ret i. Nogle kapitler inden teksten fra 5. Mosebog 24 står der et velsignet vers. 5. Mosebog 16, vers 3. Så længe du lever, skal du huske på den dag, du drog ud af Egypten. Nu tror jeg ikke, det afgørende er, at vi har, eller om vi har en bestemt dato for vores omvendelse. Jublen i himlen over en synder, der omvender sig, er altid 100%. Om omvendelsen sker som et lyn fra en klar himmel, eller over en barndom eller møderække. Hvordan selve omvendelsen finder sted, er ikke det afgørende. Det afgørende er, at den finder sted. Intet er større, end når et menneske går fra mørkets rige og ind i lysets rige. Hvorfor vil Gud, at vi altid skal huske på vores omvendelse og udfrielse? Jo, for vores omvendelse vidner om én ting: Guds nåde. Og Guds nåde er den rette hovedårsag til alt det gode, vi gør, som vi hørte det før.
Inden vi om lidt skal beskæftige os med prædiketeksten fra Matthæus 5, vil jeg understrege, hvorfor jeg har talt så meget om omvendelsen og genfødelsen som forudsætning for at gøre gode gerninger. Der er vers i Bibelen, som kan fremkalde den tanke, at vores gerninger er en del af vores frelse. For eksempel siger Jesus i dagens prædikentekst: Elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer, for at I må være jeres himmelske faders børn. For at. Så vi bliver altså frelst af gerninger, eller? Det spørgsmål kan man godt få, når man læser den tekst og andre tekster. Men jeg er ikke i tvivl om, at de folk, der i tidernes morgen udvalgte bibelteksterne til kirkeårets gudstjenester, var ledet og tilskyndet af den hellige ånd. For teksten fra 5. Mosebog 24 kan næppe være et bedre svar på det spørgsmål, jeg netop har stillet. Og hvis man ikke finder den gammeltestamentlige tekst fyldestgørende, kan man også vælge en fra det nye testamente. Efeserbrevet 2, vers 8-10. For at den nåde er I frelst ved tro, og det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af. For hans værk er vi skabt i Kristus Jesus til gode gerninger, som Gud forud har lagt til rette for os at vandre i. Og nu vil vi så vende os til teksten fra Matthæus. Har du tænkt på, at det ikke stoppede med at regne i Tyskland fra 1940 til 1945? Har du tænkt på, at solen stod op over Tyskland hver dag under 2. verdenskrig? Er det ikke mærkeligt? Nej, for Gud er god mod alle, også Hitler og alle nazisterne. Der tales og synges meget om Guds godhed, men sjældent tales der om Guds godhed, som Jesus forkynder det i Matthæus 5. Jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer, for at I må være jeres himmelske faders børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Det er vigtigt at forstå, at Guds velsignelse af alle mennesker ikke er ensbetydende med Guds accept af menneskers valg og levemåde. At Gud sender sol og regn over diktaturstater og over landene, og over lande, som dræber mennesker inde i kvinders kroppe, betyder ikke, at han ikke med stor tydelighed advarer om den evige straf, der er forbundet med at leve i trods mod hans bud. Gud er kærlig og hellig på samme tid. Og som Gud er god mod alle, skal vi også være det. Vær ordets gørere og ikke blot dets hørere, ellers bedrager I jer selv. Sådan siger Jesu bror i Jakob 1:22. Da jeg prædikede her i menigheden for cirka en måned siden, nævnte jeg et citat af Hans Erik Nissen, hvor han siger, at det største problem, vi har i kristendommen i dag, er, at der har bredt sig den opfattelse, at man kan være kristen uden at holde Guds bud. Og det tror jeg desværre, han havde ret i. Til alle tider må det være en kristens bøn, at Gud må hjælpe os at holde hans bud. Jesus siger, elsk jeres fjender. Gør du det? Jeg hørte engang en kristen sige, jeg har da ingen fjender. Det blev noget forundret over, ikke mindst med tanke på, hvor meget og hvor ofte Bibelen taler om den her sag. Hvis jeg skriver fjender i søgefeltet på min Bibel-app på telefonen, kommer der 249 resultater frem. En meget stor del af dem er fra Salmernes bog, og man skal kun 3 kapitler hen for at finde det første sted. David siger i Salme 3, vers 2, Herre, hvor er mine fjender mange? Mange rejser sig imod mig. Mange siger om mig, ham frelser Gud ikke. David havde fjender, Israels folk havde fjender. Profeterne og apostlene havde fjender. Jesus havde fjender. Du og jeg har fjender,
så sandt vi er blevet født på ny. Den første fjende, man får, når man bliver Guds barn, er Satan. Johan Arendt skriver, om hjertet hos et Guds barn er aldrig så hårdt anfægtet og aldrig så elendigt, så vidner Guds ord alligevel om, at det er Gud selv, der bor i det, og ikke Satan. Satan må være udenfor, og derfor stormer han som en fjende mod hjertet med sin listige angreb. Satan hader, at du har forladt hans rige og er blevet Guds barn. Og derfor vil han gøre alt, hvad der står i hans magt, for at få dig tilbage. Og man så skal klæde sig som en lysets engel. Men den kristne har også menneskefjender. Der kan være kollegaer, der ikke bryder sig om dig. Åh nej, der kommer ham den hellige. Der kan være kristne, der ikke bryder sig om dig. Åh nej, der kommer hende, der kommer i den konservative kristne forsamling. Dem, der tror, at de er bedre end andre kristne. Eller en nabo, som er ateist, og som synes, at du er tåbelig, fordi du tror på, at jorden er skabt af Gud. Eller en bror og søster i menigheden, som har et helt andet syn på en bestemt åndelig sag, end du har. Hvordan er dit forhold til disse mennesker? Luther siger i sin forklaring til det 8. bud, du må ikke vidne falsk mod din næste. Det vil sige, vi skal frygte og elske Gud, så vi ikke lyver vores næste noget på, ikke forråder ham, bagtaler ham eller bringer ham i vandry, men undskylder ham, taler godt om ham og optager alt i bedste mening. Optager du dem, der ikke bryder sig om dig og det, de siger i bedste mening? Undskylder du ham og taler du godt om ham? Arndt skriver, du siger, jeg har Guds ord rent og ret at høre det. Det er ikke nok, at du har det og hører det. Lever du også af hjertens grund efter Guds ord? Gør du også efter det? Det skal ikke bare høres, det skal også gøres. Dem af jer, der er forældre, hvad vil I sige, hvis jeres barn kom en dag og sagde, jeg bestemmer selv, hvor meget eller lidt jeg ønsker at gøre, som I siger. Hvis et menneske vil reagere mod en sådan udtalelse, hvordan vil den hellige Gud så ikke reagere, når nogen mener, at de kan være Guds børn, uden at holde hans bud? Jeg kan fortælle dig, hvordan Gud vil reagere og handle over for mennesker, der selv vil bestemme, hvor meget eller lidt de ønsker at adlyde Guds ord. Gud vil sende dem i helvede. For den, der har mine bud og holder dem, han er den, der elsker mig. Og den, der elsker mig, skal elskes af min fader. Også jeg skal elske ham og give mig til kende for ham. Johannes 14, 21. Inden prædikenen, så sang vi Borsons salme, skal kærlighed sin prøve stå. Og tak, Christian, fordi du forestod den. Det er en velsignet sang. Nummer 688 i salmenbogen. I vers 1 står der, skal kærlighed sin prøve stå, da må den til din fjende nå. At du er mild, når han er vred, det er en kristen kærlighed. Som vi har været inde på, er det ikke nok at være en ordets hører. Der var mange, der hørte Jesus, da han gik rundt i Israel for 2000 år siden. Og Jesus gav dem brød fra himlen, han helbredte dem, og han gav dem sit dyrebare ord. Men det betød ikke, at de dermed var frelst. Man må fødes på ny og have set Jesus som sin personlige frelser, ellers er man ikke en kristen. Vers 4. Lad hjertet komme ind i bod og smelte hen i Jesu blod. Der bliver Kristi milde sind i sjælen dejligt printet ind. Her er Brorson inde på noget utrolig vigtigt, og det er et budskab, som vi også kommer frem i sangen Din rigssag Jesus være skal, hvor vi synger i vers 2. Giv Jesus mig dit frelsersind, fra slægtens sorg og harm. Luk mig i dine smerter ind, og gør mig stærk og varm. Hjælp mig at skue med dit blik, hvert folk som liv og grænser fik.
og bære verdens nød og skam med blikket vendt mod dig, Guds lam. Til døden tro, tålmodig, stærk og fro. I samme grad et menneske fordyber sig i Jesus og det, han gjorde for os på korset. I samme grad får vi Jesu frelsersind. I samme grad får Jesu frelsersind plads i menneskehjertet. Og derfor er der ikke noget, der er mere vigtigt, når vi tænker på vores nød og omsorg for andre mennesker, end at vi selv lever godt med Jesus og hører evangeliet om den en gang for alle fuldbragte frelse i ham. For kun derved kommer kærligheden til vores medmennesker, og heriblandt vores fjender. Vers 9. O lad mig hjertens inderlige, min søde Jesus, elske dig, og komme dine vunder nær, så får jeg nok min fjende kær. Dit forhold til Jesus afspejler dit forhold til din næste. Din indsigt og tilegnelse af Jesu død og soning på korset afspejles i dit forhold til næsten. Når det går op for mig, at Jesus hang på korset for mig, når det går op for mig, at Gud straffede sit egen kære søn i stedet for mig, der præger det ikke blot mit forhold til min næste, men også mit forhold til mine fjender. For Jesus hang jo også på korset i stedet for dem. Når det går op for mig, at det Jesus gjorde på korset er fuldkommen nok for mig til frelse, der får jeg også lyst til at være fuldkommen. Så vær da fuldkomne, som jeres himmelske far er fuldkommen, læste vi. Hvor er jeg ofte blevet modløs, når jeg har læst dette vers? Fordi jeg har tænkt, jamen kære Gud, jeg kan ikke være så fuldkommen og perfekt som dig. Jeg tror, at nøglen til at forstå dette vers ligger i, at ånden retter vores øjne mod Jesus og alt det, vi ejer i ham. Og hvad ejer vi i Jesus? Retfærdighed, hellighed, barnekår med Gud, syndernes forladelse, evigt liv, ja, alt himlens åndelige velsignelse. Men dette sker ikke uden kamp, for Satan ved godt, hvor kilden til glæde og liv og fred er for en kristen. Og derfor sætter han alt ind på, at du ikke skal beskæftige dig med det, du ejer i Jesus. Men jeg vil sige det så stærkt, jeg kan. Beskæftig dig med det, du ejer i Jesus. Læs om det. Syng om det. Fordyb dig i det. Tak for det. For i samme omfang det, der sker i dit liv, i samme omfang får du lyst til at være som Jesus. Fuldkommen. Også over for dine fjender. De bedste ord, jeg kender i min Bibel, står i Johannes 19:30. Da Jesus havde fået eddiken, sagde han, det er fuldbragt, og han bøjede hovedet og opgav ånden. Det er fuldbragt. Tre ord. Det. Hvad er det, der er fuldbragt? Jo, frelse for alle mennesker. Jesus sagde ja til Guds kald om at blive menneske og få al verdens synd lagt på sine skuldre og blive sømmet fast til et kors for at sone al verdens synd. Og det andet ord er, hvad vil det sige? Jo, det er sket. Det har fundet sted. Din frelse er fuldbragt. Gaven ligger for dine fødder. De navlemærkede hænder, som jeg har sagt, de navlemærkede hænder vidner om, at der er betalt. Og det tredje ord, fuldbragt. Din frelse kan ikke forbedres på nogen måde. Den er færdig, den er hel og den er perfekt. Og vigtigst af alt, den er accepteret og godkendt, eller godtaget af Gud. Matthæus 27:50-51. Men Jesus råbte atter med høj røst og opgav ånden. Og se, forhænget i templet flængedes i to dele, fra øverst til nederst. Når et 20 meter højt og 12 cm tykt forhæng flænges fra øverst til nederst, er det Gud, der gør det. Gud godtog Jesu fuldbragte offer, og Jesu blod havde åbnet himlens port. Frelsen er fuldbragt, og den er færdig, og den er betalt. Vi vil bede sammen.
O lad mig hjertens inderlig, min søde Jesus, elske dig, og komme dine vunder nær, så får jeg nok min fjende kær. Jesus, Jesus, fuldkommen nok for himmel og jord, er gemt i det ene ord. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.